mig, vi har chattet sammen den sidste halve års tid, og så mødtes vi for en måneds tid siden. Chattet? På nettet? Hvordan går det? Det går godt. Julie har ikke troet med at begå selvmord en hel måned nu. Så er det, som det skal være. Der er også noget andet, vi gerne vil sige til jer her i dag. Julie og mig, vi vil gerne gifte os. Altså, hvis I synes, det er okay. Vi kan ikke blande os i, hvad Julie gør. Hun er en voksen kvinde. Hun har en hjerneskade. Det er vigtigt ikke at være alene, men at være sammen med dem, man kender og elsker. Jeg tror, der er noget galt. Julia! 2 gange. Det er 2 gange, hvor jeg ikke har gjort noget. Men du kan ikke leve hendes liv for hende, vel? Det var ham, der ville have, der skulle stå det der. Tak for alt, Julies dødsannonce. Anker Jensen. Jeg tror, han på i Jylland nu. Hej, Anker. Hvad laver du her? Det nummer, du gav os, det virker ikke. Du er taget helt fra København for at være til bryllup. Nu er reglerne galt, så må du gå til politiet med det. Jeg tror, det er bedst, hvis du rejser hjem med Kenny, Jacob. Du må ikke hjælpe mig! Jeg elskede Julie. Prøv du at slå Hanne ihjel, Jacob. Gider du at komme med ud i laden?